Substantiver, bedre kendt som navneord, er f.eks. levende væsener, ting, steder og tidsbegreber, materialer, aktiviteter, egenskaber og tilstand og andre abstrakte begivenheder. Altså for eksempel, lad os tage de første tre her. Levende væsener kan f.eks. være en person, en politimand, en held eller en hund, dyr. Ting kan f.eks. være alt fra kop, cigaretter, plane. Tidsbegreber kan f.eks. være tid, altså tidsmæssigt, hvor man er hen, altså hvilken måned man er i, weekend, og steder kan være Danmark, Town osv. Der er ental og flertal. Ental er sådan, hvor man sætter A og an foran, og ligesom på dansk, så på flertal bliver der dannet et S foran navneordet. Så de regelmæssige navneord, som ender på S, SH, SS, X eller Z, bliver dannet ES til sidst. Og alle de navneord, der ender på Y, så bliver der dannet eller tilføjet et IES på i flertal. De uregelmæssige flertal substantiver er for eksempel F og FE, altså de ord, der ender på F og FE. I flertal vil der så være F eller VES på. Flertal med vokalskift. Der er så nogle vokaler, hvor man skifter, eller der er nogle navne, hvor man skifter vokalerne ud, som her for eksempel foot og feet. Så har vi samme form, ental og flertal. Det kan for eksempel være dyr, som cheese, national betegnelser, for eksempel Chinese, og andre substantiver. Det kan så være aircraft, som ikke ændrer form. Penny, pennies og pennies, det er mønterne, og der har de et tal, et beløb, når man skal for eksempel fortælle en sum og prisgengivelser. Flertal i form af låneord. Der er flere låneord fra det græske og latinske mytologi, hvor det er, at man så ender med at bøje den på en anderledes måde. Det er så IS bliver til S, og bliver til A, og bliver til A. Og der er så også en her, som bliver til US, bliver til I. Så er der de her sidste her. Flere sammensat substantiver, for eksempel hovedregel er for eksempel girlfriends, hvor det bliver sammensat, så kommer der bare S på til sidst. Flertal markeringer, altså for eksempel sister-in-law, og så flere markeringer med man-eaters.